Hej og velkommen til min YouTube-kanal. Jeg hedder Camilla, jeg er astrolog. Så er vi kommet til fuldmånen, som den her gang kommer til at falde søndag den 5. februar i Vandbærer, løveaksen. Og jeg skal lige hilse og sige, at der er rigtig mange aspekter. Det er helt vildt. Jeg har prøvet at sidde og tegne det, fordi der var så mange aspekter. Men hvis jeg starter med månen, fordi månen det er det, der er det ubevidste. Det er ligesom det, der skal bevidstgøres. Og det er det, som solen kaster sit lys på. Månen har en sektil til Mars, og så har den en trigon til Eris, og et kvadrataspekt til Uranus, og så har den en trigon til Jupiter. Og hvis vi starter med trigonen til Eris, som står i vædderen, så er det jo et positivt aspekt, fordi det handler om at belyse, men måske også, altså når det er man kan sige, et sekstilaspekt eller et trigonaspekt, det er jo et harmonisk aspekt. Så det kan også være, at man bare et eller andet sted ikke er klar over, at der kan være forskellige sandheder i virkeligheden. Eller at det handler også om at belyse, at der måske i virkeligheden er en konflikt til stede. Men det foregår på et ubevidst plan. Fordi en sextil eller trigon, det er sådan mere, så kører det bare. Altså, der er ikke nogen, der stiller nogen spørgsmålstegn. Hvis det nu havde været et kvadrataspekt, så havde det været noget andet, fordi så havde det været et udfordrende aspekt, men det havde også været et holdningsændrende aspekt. Men igen, altså, månen er jo som sagt ubevidst. Det er også folket. Så det handler også om, at folket føler ligesom, at der er en konflikt til stede, og den skal belyses. Men den er også, fordi månen står i en sekstil til Mars, og Mars handler jo om krig, og det er tvillingerne, den står. Og der har vi Merkur som hersker, og Merkur står i stenbukken sammen med Pluto, så det handler også om, at der er åben for, at vi i virkeligheden kan hæve vores bevidsthed, at få åbnet op for det ubevidste, få åbnet op for, hvis der er noget vrede til stede, fordi Mars, det handler også om vrede, det handler også om krig, og Mars, den står faktisk i en trigon op til solen og Saturn. Så der er også noget der, altså landet er i krig, man kan sige Danmark, måske i virkeligheden, er Danmark i krig, men spørgsmålet er, om befolkningen er med. Altså, det her handler i virkeligheden også om, har du mod til at gå din egne veje? Har du mod til at være din egen autoritet? Der er et aspekt fra Uranus, et kvadrataspekt over til månen fra Uranus, og det handler jo i høj grad om, at der er et spændingsfelt til stede, der er et spændingsaspekt til stede, som gør, at folket vil gerne have nye idéer. Folket vil gerne have, der skal ske noget forandring. Men det kunne også handle om, at folket faktisk var træt af al den teknologi og alle de teknologiske tiltag, der skal til. Det kunne også være, at folket ønskede sandheden. Man kan sige, månen er det eneste aspekt, der står i opposition til solen og Saturn. Så man kan sige, dybest set, tror du på dig selv? Tror du på, at du har værdi? Tror du på, at du er noget værd, at du er værd at elske?
Fordi der også er den her måne-Saturn-forbindelse, så man kan godt have det svært med sig selv. Men folket kan også have det svært med regeringen. Fordi at Saturn står også for autoriteter og politikere og ledere. Uranus hersker jo som sagt i vandbæren, og den danner jo et kvadrataspekt op til Sol-Saturn. Så det handler også om, at folket, det er jo vigtigt, at vi har tillid til vores ledere, ikke? Det er vigtigt, at vi har tillid til at de træffer de rigtige beslutninger. Og man kan sige, med en måne, der er i opposition til en Sol-Saturn, det vil den altid være ved en fuldmåne. Det er ikke noget, det er ikke noget specielt. Men igen, når den så, som sagt, månen står i Løven, så det handler også meget om jeget, om sig selv. Hvem er jeg? Og måne, Jupiter, kan også godt forstørre tingene lidt, og bringe noget sødme og noget glæde og noget harmoni ind i dit liv. Men igen, hvis det handler om at belyse, at der er nogle konflikter til stede, men hvor kommer de konflikter fra i virkeligheden? Er det os selv, hver især, der i virkeligheden må arbejde med vores egen vrede, vores egen indre dæmoner, vil jeg kalde det? Fordi, hvordan stopper vi krig? Hvad er det, vi projicerer ud i verden? Hvad er det, vi skal bevidstgøre i os selv? Mars hersker i vædderen, og der står Eris og Jupiter. Månen, der er det jo solen. Solen, den er i vandbæren. Uranus hersker i vandbæren, og der står Saturn og solen. Og de danner et trigonaspekt ned til Eris, som, så der er den her, de arbejder sammen, de snakker sammen, der er denne her forbindelse, som ligesom gør, at vi må se tingene fra begge sider, fordi solen handler også om at bevidstgøre noget, og igen, som jeg sagde til dig før, fordi nu kan jeg se mit batteri, der snart skal lades op, desværre, så handler det om, at tør du gå selv ved den her fuldmåne, tør du stå ved din egen autoritet, så vil der være medvind, fordi at Marke og Ceres danner også et trigon ned til Mars, som handler om, at du skal handle på det her. Du skal tage ansvar for den forandring, du gerne vil se i verden. Der kom det var det, jeg ligesom manglede. Vi skal tage ansvar for den forandring, vi gerne vil se i verden, fordi Uranus også danner et kvadrataspekt, men det handler også om en holdningsændring i befolkningen. Men som sagt, hvis det er ubevidst, så ved vi det ikke, så kører vi bare på automatpilot. Og det er ligesom det, jeg ser, at månen gør. Den laver denne her, jamen vi har det da meget godt, ikke? Og hvad er det for en sandhed og konflikt? Ja, vi kan godt se, at der er en konflikt, der er krig i verden, men ønsker vi egentlig at gøre noget ved det? Ønsker vi fred? Ønsker vi fred? Det er jo det spørgsmål, vi må stille os selv. Og der har vi også Uranus, som danner et aspekt op til Merkur, Pluto i Stenbukken. Og det er jo Saturn, der hersker i Stenbukken, og Merkur hersker i Tvillingerne, hvor Mars står. Så det handler også om at stille sig selv de her dybe spørgsmål. Ønsker vi virkelig fred? Men hvis vi vil have forandring, og det er den her måne, den er rigtig god til det, fordi der er alle de her aspekter, så må vi starte med os selv. Og det handler om at få renset ud i al sin, alle sine dæmoner.
Tusind tak, fordi du ser med. Jeg vil ønske dig en fantastisk fuldmåne og en ny begyndelse, fordi Uranus står også for nye begyndelser. Så det handler også om en ny begyndelse, fordi vi er i februar måned.